hvis ikke en stemning som denne her kan opildne vores spillere til en stor indsats, så ved jeg faktisk ikke, hvad der kan. Ved siden af mig har jeg den tidligere landsholdsspiller Tommy Troelsen, som var en af dem, der har været med til at score imod Sovjetunionen ovenikøbet her i Københavns Idrætspark. Tommy, sådan en stemning, den må da give lige det ekstra til et hold, som animerer til det. Skal vi håbe på sublime? Det er helt klart, og jeg kan godt sætte mig lidt ind i spillernes sted. Det er som om, der er 12 mand eller 13 på banen, når publikum er så veloplagte, som de er i dag. Det er en helt ubeskrivelig fornemmelse. Jeg synes også, at man kan sige, at det er dejligt for alle tilskuerne, at vi nu virkelig har et hold, vi kan både holde med, som er vort eget, modsat tidligere, hvor vi altid har skulle adoptere favoritter fra andre steder. Ja, her har vi netop det hold, som skal repræsentere dansk fodbold, i hvert fald fra starten her. Og som de kan se, hvis de har læst aviser, så har der jo været tvivl om Claus Berggren, men han er blevet klar. Ole Kvist, der også har været lidt problemer, haft lidt problem med det ene knæ, han er også spilleklar. Og vi har jo Jens-Jørgen Bertelsen tilbage på holdet. Han var jo ikke med mod DDR. Det samme var Ivan Nielsen heller ikke. De var optaget af vigtige klubkampe. Det har det til venstre Jens-Jørgen Bertelsen, hans hold Rouen i Frankrig, spiller senere i dag i aften en meget, meget vigtig kamp for at undgå nedrykning fra den franske første division. Danskerne heldigvis i de sædvanlige røde trøjer og hvide bukser. Og her er det sovjetiske hold med lidt af en overraskelse, Tommy, nummer 11, Belanov. I stedet for Kondratjov, der scorede to mål imod Schweiz, da det vandt 4-0 for nylig. Ja, men der er jo andre overraskelser på det sovjetiske hold nede i den bagerste kæde, men du har helt ret i, at en mand, der har scoret to mål i den foregående, han må være skadet, eller også må de i hvert fald spille på en bestemt måde herovre. Det bliver interessant at se, om de vil at udtage Belanov i stedet for en mand, der har lavet to mål, vil lægge det mere defensivt an. Det er spørgsmålet, om ikke russerne har fået så meget respekt for dansk fodbold, efter at have set dem her på det seneste, specielt mod DDR, at de går lidt mere forsigtigt til værks fra starten, end man måske har set dem i kampene mod Schweiz for nylig. Med tre hjemmekampe efter danskerkampen her, og sandsynligvis 6 point i de tre hjemmekampe, så er de også helt sikre. Så hvis de kan få 1 point i dag, tror jeg er et godt resultat for russerne. Ja, nærmest har de Michael Laudrup, som i de seneste to kampe på landsholdet har scoret to mål, dels mod DDR, og så i torsdags i Odense i træningskampen mod Anderlecht. To virkelig flotte mål scorede han mod Anderlecht. Preben Melkær, som vi kan se, der har jo også været lidt problemer med hans ene lår, men han er også spillet klar. Uha, jeg tror ikke, vi kan i øjeblikket sætte et stærkere fodboldlandshold, og det er selv med en Allan Simonsen, en Per Frimann, en Henrik Andersen, en John Sivebæk og en Troels Rasmussen siddende på udskiftningsbænken. Her har de den russiske målmand og anfører, den 28-årige Renat Dasajev, der må betragtes som en af verdens 5 bedste målmænd i øjeblikket. Det vi venter på er, at klokken skal blive præcist 16, før kantdommer Horst Brummeier ikke sætte kampen i gang, og det er den faktisk lige ved at være. Okay, det bliver utrolig spændende og meget, meget vigtigt, som sædvanligt, at man kommer godt fra det første kvarter i kampen. Morten Olsen. Ivan Nielsen. Frank Arnesen, der spillede en stor kamp mod Anderlecht forleden. Søren Lerby er med ham i venstre siden. Frispark. Se Sovjetunionen, specielt synes jeg i udekampen mod Schweiz, der endte 2-2, så vi dem spille fantastisk hårdt i de første 20-25 minutter. Vi kommer de forhåbentlig ikke så godt fra her i Københavns Idrætspark, i hvert fald fordi publikum imod sig. Frispark som Lerby sparker. Elkær, Berggren, vi kan Laudrup ind i strafsparkfeltet. Der var det Laudrup. Berggren skal have hjælp med Laudrup. Fysisk stærke i nærkampen med russerne, det ved vi. Nummer 10 på Tomsø. Vi skal passe på de hurtige sovjetiske kombinationer. Sovjetunionens spillere er vældig godt sammenspillet, lige så godt som vores, ved hele tiden, hvor de har medspillerne. Derby.
fremlægning til Frank Arnesen. Og så Lerby. Og så skud. Nej, Arnesen. Der så vi, Tommy, en af Søren Lerbys lange fremlægninger. Noget af det, som bør være et af de vigtige momenter for det danske hold i dag. Det er korrekt. Der er ikke tre spillere i Europa, der med den fart og den præcision smækker en lang aflevering afsted. Og falder de på de rigtige tidspunkter, er det et vidunderligt våben at have. Det er nummer 7, Kutsmanov, som vi skal passe gevaldigt på, og det er det Berggren er sat til at lukke denne højre side, hvor Kutsmanov skyder frem i en kolossal fart og med en virkelig god boldkontrol. Han lagde op til 2 af de 4 mål imod Schweiz i den seneste hjemmekamp. Jesper Olsen. Og der er lige set helt over til Berggren. Ikke frispark, Kutsmanov klart spillet. Jørgen Færdelsen hjælper. Berggren igen. Færdelsen. Uha. Og se der Ivan Nielsen der. Elkær. Dommeren vinker afværgende, og det er måske også i orden. Russeren har ingen mulighed for at tage højde for en så overraskende detalje fra Elkær. Nummer 11, Belanov. Den nye spiller på holdet, Morten Olsen. Og lægger bud. Ellers ud af bud. Dejlige ryg og temposkift. Laudrup er gået ind på midten. Her kommer Lerby. Perfekt. Jeg er glad til, hvordan Morten Olsen meget disciplineret forløbet bliver tilbage for at lukke hullerne bagud. Morten Lysotchenko, farlige højre midtbanespiller. Lerby overlapper, jeg vil se. Og så Jesper. Og så kommer skuddet. Det er en kæmpe chance til Jens Jørgen Berthelsen for at score sit andet landskampmål. Han har ikke scoret i de seneste næsten 6 år. Han sidder til eneste landskampmål i 50 kampe. God takling der. Og så kikseskud. En optakt for det danske hold, der lover godt. Jeg synes, det er imponerende i det tempo og den boldsikkerhed. Og det er lige nok det, vi har brug for. Jeg er en anelse nervøs for de to russere, 10'eren og 8'eren, men lad os nu vente og se. Det var ærgerligt, at Jens Jørgen ikke fik scoret på den før, men han gør det rigtigt, men vi er kommet godt i gang. Okay. Lerby. Se, hvordan der også er indbyrdes forståelse på det danske hold. Hele tiden en ekstra mand til at hjælpe i en kikset situation. Ivan Nielsen. Jørgen Bertelsen. Jeg tror, jeg prøver at fortjekke, som det hedder i ishockey. Det er mit udmærket udtryk også. I fodbold angribe vores spiller langt frem på banen. Laudrup. Han kan disse overraskende driblinger og detaljer, vi kan lave på, for det kan blive afgørende i en kamp som den her. Ja, vi kan se, at man tør det så tidligt i kampen, betyder, at man egentlig er kommet med.
Og det har vi allerede fået flere eksempler på. Jeg føler mig tryg ved det danske spil. Jeg synes, vi får meget plads på midten. Det er som om russerne har i hvert fald meget respekt, går helt tilbage, når vi skal til at bygge angreb op. Det giver vores midtbanespillere plads. Her kommer bakken Demjanenko skydende frem. Han er også farlig, når han går igennem i venstre siden. Har det godt taget, Ole Kvist. Godt skud af Demjanenko. Stort pareret af Ole Kvist til kampens første hjørnespark her efter små 7 minutter spil. Her kommer Demjanenko. Dribling udenom Berggren, og så et udadskruende skud, som Kvist tager. Og så er det inde på midten. Det er også noget, der betyder meget for Ole Kvist, at han kommer godt fra start. Det så vi jo mange eksempler på i Frankrig sidste år. Ja, han var en af turneringens absolut bedste målmænd i kampen af Europamesterskabet. Så går han igen, Demjanenko. Mangler en til at hjælpe. Kommer han. Og så kommer Morten. Så vi advarer også mod russernes styrke i hovedspillet i begge ender af banen. Så tænker jeg bare. En ting, jeg har bidt mærke i, så det er som om vores højre side af forsvaret koncentrerer sig så meget om Gottsmanov, så de ligesom glemmer Demjanenko. Det er to gange, han nu har smuttet frem. Ja, og vi så det jo allerede nede i Schweiz, at det er en farlig spiller, når han kommer bagfra. Kommer som regel ubemærket. Derfor. Højre side. Han er lige Gavrilov. Han er syv. Osmanov. Han er rykket over i højre siden. Det er måske det, der er kommet lidt bag på det danske hold. Han ikke ligger i venstre siden, som det er vendt. Det er sagt, han er en sådan der. Det kan jeg alene for ham. Hvem er der Andersen for? Ingenting. Hansen får hans opkortsindkendelse, men det får han ikke. Elve Belanov, men også Søren Busk. Kærtig. Jeppe. Han er derfor en ikke noget med frem. Tjenko. Det er han igen, Demjanenko. Tjenko. Laudrup ligger tæt. Nummer 3. Kortsen Jakob ligger på Michael Laudrup. Morten Olsen første gang med fremme. Ligger godt til Berggren der. Lige spidsen. Og Elve Belanov. Og frispark. Farlig felt. Bertelsen. Det er skov, syv på her. Dårlig tændning. 6,
Alanikov, den mest defensive af de russiske midtbanespillere, men så sandelig ikke uvillig til at gå med frem. Solakvalitse nummer 2, Gavrilov nummer 9. Så fremsider Jens-Jørgen Bertelsen og Jesper Lærby. Skal der komme nogen i højre siden? Der kommer også Laudrup. Lærby med ind på midten. Der kommer Elke i luften. Markeres tæt af nummer 2, Solakvalitse. Derby. Og Berger ind. Kæmpe arbejde, Berggren forløbig har ydet. Ved, at han har defensive pligter, man ved også, at han skal med frem. Det er det Lerby, der finder ham lidt akavet tæmning der. Men en aldeles udmærket forsøg på en svær bold for Berggren. Forsmander. Tusind tilskuere, det er Danmark, det er Danmark. Ole, ole, ole. Dansen. Jeg synes, vi kan sige, at vores opspil virkelig har været elegant, men vi skal passe lidt på russerne, fordi de spiller defensivt, som du sagde før, Svend. Og bare det ikke er for, at vi bliver lukket for meget frem, for de kommer jo hurtigt den anden vej, når de bryder vores angreb. Det er lidt hurtigt, synes man. Danske ledere og lægen med de korte ærmer. Rasmus Bak Andersen, så rører på ham selv. Fjomtæk. Samlet op. Bjergkøjen er gået ned over i højre siden. Jesper. Der er ikke rigtig held med sine driblinger, Jesper Olsen. Russerne er ligesom de danske spillere og fyre boldspil, og ingen problemer med tæmning og selv på svære bolde. Men ikke på. Der vælger. Og det tager sig. Der er jo bare en af denne kæmpe arbejde. Sådan, det er noget af spillet, det hurtige førstegangsspil her. Inden russerne når at komme i forsvarsposition. Bertelsen. Laudrup. Elkær. Nu scorer han. Ja, Danmark foran med 1-0. Fantastisk set af Michael Laudrup, der vidste, at Elkær lå bag ved ham. Fik stukket bolden på tværs. Og herefter, godt og vel et kvarterspil, Danmark foran med 1-0. De får situationen her. Michael Laudrup til Elkær. Og her ved vi, her kan han score fra selv mod en af verdens bedste målmænd, der sagde jeg. Vi er lidt heldige at få en kontra med, men det er godt Preben, han bevarer roen. Og det er usvigeligt sikkert hugget ind i modsat side. Et vidunderligt mål at starte på.
Tak til den hollandske fysioterapeut, Richard Schmidt, som i over en uge har gået og passet og plejet på Eben Elkjær for at få gjort ham klar. Hans 28. landskampmål i hans landskamp nummer 48. 1-0. Dejlig stilling efter godt et kvarter. Ja, og det er lige nøjagtigt nu, at vi skal passe på de næste 10 minutter. For der findes intet i fodbold så nedslående som at komme foran i så vigtig en kamp, men så blive hentet igen. Så de næste 10 minutter, der er ro frem for alt. Det er fortjent. Det er Danmark, der har præget spillet og har egentlig ikke været i de helt store vanskeligheder mod russerne, bortset fra dem, jeg nævnte på skud, som Ole Kvist klarede for en 8-9 minutter siden. Et tidspunkt at få et mål på. Han netop har overstået det første farlige kvarter. Her er Arnesen. Ja, det er godt forsvarsspil af nummer 6, Alenikov, der på intet tidspunkt opgiver at nå Frank Arnesen. Ja, men det var rigtig rykket af Frank. Ærgerligt, han ikke kom ind foran. Og det er netop det der direkte midtbanespil, vi skal have frem. Så er de på den, Sovjet. Jontek. Hans 23. landskamp ved spidsen for det danske hold. Hørte lidt af en jubilæumskamp, den 25. her i Københavns Idrætspark. 17 er vundet her. 4 er spillet uafgjort, og 3 er tabt. Og så flot målscore som 54-22 i de 25 landskampe. Eller forløbig 24 landskampe her. Og så altså 55 målscore i Københavns Idrætspark under 6. Så Lippe. Mosen. Berggren. Dan Laudrup. Nu se, hvor hurtigt de russiske taklinger kommer. Og så nummer 11, Belanov. Og Ole Kvist laver frispark, synes jeg helt klart. Utroligt, at der ikke bliver fløjtet. Og ud og blokerer med armen Ole Kvist uden for feltet. Men pyt med det. Der er ikke fløjtet. Og Elkjær ved at komme igennem. Uden om Sulakvalitse. Og Elkjær igen! Jamen, det er da fantastisk! En fuldstændig vanvittig vinkel at skyde fra den der. Men et fremragende mål. Ikke engang spillet 20 minutter. Og så har han gjort det igen for Elkjær. Udenom Sulakvalitse. Og herned. Og så overlister han der sagde. Ja, det var utroligt på sådan en chance. Og skal vi være helt ærlige, så skal han vel have den, der sagde. Men skidt med det. Det er virkelig frisk taget og i en situation, hvor ingen tror på, at man vil sparke. Det er Elkjær i en nødskald. Ja, vi har den her, og det skøre ved det er, at ude til højre ligger Frank Arnesen ude ved sidelinjen i en fuldstændig fri position. Men han accepterer, at Elkjær går selv mellem tre forsvarere, og så udenom Dasaev. 2-0. Og så ro med i forsvaret. Der er lige kendskærninger, som har understreget, i hvert fald i de første 20 minutter, at Danmark ikke blot har et af Europas bedste fodboldhold. Vi er faktisk i verdensklasse, og det er dette vidunderlige publikum. Vi kan tro, det er Danmark, Ole herude i København, Sikkerhedsbarn. Lykkebanen om nogen på det danske landshold, kan man nok sige. Vi har ikke tabt her i 2,5 år. Vi har tabt til Tjekkoslovakiet her. Siden vi har spillet 9 kampe, dette her er den 10. Ude i Nederland. Frank Arnesen helt i bund og samler op.
komme en føring inden for 20 minutter på 2-0. Det må jo også give den ro måske i forsvaret, som kan eliminere de usikkerhedsmomenter, vi så i begyndelsen af kampen over i højre side. Det er jo den bedste medicin, og det er jo virkelig en drømmestart. Det er jo et fantastisk med 2 mål af Elkjær, for skal vi ellers analysere hans spil indtil nu, så har han jo ikke lavet alt for meget positivt. Han har mistet bolden et par gange, men så får han 2 løse chancer, og bum bum, 2-0. Det er jo bare Elkjær. Rosmaner. Ivan Nielsen godt i luften der med Belanov. Og så Kvist. Sovjetunionen er ved at gøre klar til en udskiftning. Midtbanespiller Sigmund Kovic. Jeg vil stå klar. Spotsmanov rykker igennem i venstre side. Morten Olsen frækt, og han skal have hjælp nu. En russisk indkast, dekreterer dommer Horst Brummeier. Nu skal jeg være helt ærlig, så tror jeg ikke på det, når Morten Olsen var part i sagen. Nu plejer at vide, hvad han gør. Litov Tjenko, nummer 8, skal ud for Sovjetunionen, og nummer 14, Fikman Tovic skal ind. Jeg kunne forestille mig, at det er for dem op for Elkjær. Og så er han væsentligt højere også. Måske for at få lidt mere, skulle have sagt, de har udspillet foran det danske mål. Men sådan en udskiftning efter bare 23 minutter fortæller lidt om, at russerne har problemer her til venstre med den Bordeaux-trøje. Det er Malofajev, den sovjetiske landstræner. Meget bekymret så han ud. Det kan jeg da godt forstå. Sulakalitsa nummer 2. Og her er den nye spiller. Nu har vi gjort den. Sigmund Kovic. Det er i Lavrup. Og han ligger indadskruet i forhold til Sovjetunionen. Så skal vi passe på skud fra Gavrilov. Uha! Han er uhyggeligt præcist skydende Gavrilov på distancen, og der var slet ingen til at dække op. Det er godt smart op. Der svigtede et eller andet i det taktiske oplæg. Gavrilov må ikke skyde fra distancen, Tommy. Nej, men det var jo også os, der mistede den i en situation, hvor vi var i angreb. Og det er det værste, man kan komme ud for. Så har man positiv placering og tænker fremad. Og bliver man fanget på det, så opstår de huller, og der er de drønende farlige. Fortæller Sepp Piontek også sine spillere. Men du har ret i den udskiftning. Det er sådan en panikudskiftning. For det har de sikkert aldrig prøvet før. At være bagefter så hurtigt med 2-0. Og efter det spil. Jeg tror aldrig mod Danmark i hvert fald. Og det er godt set af Ivan Nielsen. Og Andersen laver frispark forløbigt. I de første 25 minutter. En meget ren spillet kamp. Frisparkene har været få og ikke grove. 14 Sigmund Kovic. Derovre ligger Demjanenko. Sjovt op at trukke ned for at genere ham her i fremstødet. Og et flot skud af nummer 10, Protasov, overrasker hele forsvaret og også Ole Kvist. Reducering af Sovjetunionen her i det 26. minut. Der kommer det igen. Der brister han til løs af Søren Busk, og så et dykkende skud op under overliggeren. 1-2. Thank you.
Laudrup. Helene Protasov skud for et minut siden, det der. Også dykkende, men desværre lige over overlæggeren, hvor Protasov sad under. Det har de ham med nummer 11, Laudrup. Ja, i internationale kampe ser man jo tit sådan en, skal vi kalde det, forsigtig start. Jeg synes, det er livligt, det her i hvert fald. Sovjet, tredje hjørnespark. Vi har ikke haft nogen endnu. Og det er nummer 7, Gatsmanov, der er ude og sparker. Inden på midten, Gavrilov. Og her kommer Demian Enka. Og så er der kvalitet. Selanikov. Sigmantovic. Der kom skuddet fra Protasov igen, men denne gang tager Ole Kvist. Søren Lerby ligger desværre inde på banen og ømmer sig i lægen. Og jeg kan se, at danskerne gerne vil have folk ind og hjælpe ham. Kedelig situation for Søren Lerby, hvis han skulle gå i stykker her. Han spiller en meget, meget vigtig kamp. Allerede på lørdag, sidste kamp i den tyske Bundesliga, hvor hans hold Bayern München kan blive tysk mester med bare klare uafgjort mod bundholdet på udebane Eintracht Braunschweig. Lad sådan, så Søren Lerby umiddelbart efter denne kamp bliver kørt i politivogn ud til lufthavnen, skal nå et fly kl. 19, hvor denne kamp bliver slutter lidt i 18. Men lad os håbe, ja, det er et slag på indersiden af knæet og låret, ser det ud til. Ham kan vi dårligt undvære. To danskere rammer op til eventuelt at erstatte ham. Henrik Andersen og Per Frimand. Lad os håbe, det bare er slaget. Og han bliver løbet klar om et øjeblik. Og nummer 4, Demian Enko. Gestus over for det danske hold, som var tvunget til at sparke bolden ud for at Lerby kunne få hjælp. Dejlig færre sportshold fra russernes side. Der er der højt ben mod lille Jesper Olsen. Det er nu ikke så svært, hvis man løfter benet op i hoftehøjde, så laver man højt ben mod ham. Pattersen, Lerby. Fordi han har lov at gå lidt rundt på sit ben, så dømheden fortager sig. Gavrilov. Tre på Snyakov. Ja, Gavrilov. Og så går Smadov. På stolpen igen, og så hen på benet af Arnesen. Jo, de er uhyggeligt farlige. Osmaner for anden gang på den danske målstolpe. Der udenom Berggren. Opus, og så kommer Osmaner. Og Berggren. Janenko. Der er på bolden. Berggren. Ej, han holder fast i Preben Elkjær nummer 2. Så lader jeg lige til. Det ser ud som om det trækker op til en dansk udskiftning. Per Frimand rammer stadig op. Smanov. De har også meget spil på midtbanen i øjeblikket, Rosen, synes jeg. Gavrilov. Protasov. Og så Pettersen. Så til Jesper.
Det var fint med. Velkær. Olsen. Og der hånd på bolden. Ej. Svagt set, synes jeg, dommer Horst Brummeier. Han trækker jo nødbremsen og sætter hånd på bolden. Den russiske Koltasja. Morten går frem og hjælper Jens Jørgen Bertelsen. Og Morten er stadig med i højre siden. Jesper kommer og hjælper ham bagfra. Der kommer Jesper. Og så skud. Stopper, han føler sig generet af en russisk spiller, der næsten ånder ham i nakken i skud øjeblikket. Han kan ikke komme til at svinge det ben, han skal sparke, men vi kan prøve at se, der er en derinde, og som du siger, generer ham, og han får ikke sparket, som han gerne vil til den der. Men utrolig, hvad Morten Olsen i øjeblikket overkommer. Så er det for frispark. Ivan Nielsen. Nød. Osmanov. Der går ind i luften. Og så Laudrup helt i bund og samler op. Jesper Olsen. Elkær ligger i højre siden. Der er han, Elkær. Han er måske lige spidsen op der. Ja. Han har set Andersen i Tulsum. Han håber på, at russerne ikke har opdaget. Det var godt. Ikke. Brilov, der lå ventet på den. Nummer 11, Belanov, kommer i hånd. Bertelsen. Offside. To mand offside. Den der. Både Gavrilov. Og i højre siden. Hvordan jeg kom for det der. Andersen. Her er det frispark. Der mangler 10 minutter af første halvleg. Stillingen stadig 2-1 til Danmark. Derby. Berggren. Flat ind til Elkær. Det er næsten samme position, hvor Ole Madsen for mange, mange år siden scorede mod Sverige. Også med et hælspark. Det er lige ved at Elkær gør det samme med den stolpe. Fremtvinger det første danske hjørnespark. Enormt hurtigt reagerede der sagde. Det er næsten det eneste Elkær kan forsøge, når han er foran bolden der. Olsen sparker. Så er Lerby. Og så skal skuddet komme med venstre ben. Oh. Igen en flot redning af Dasaje. Vi må meget gerne i den følgende tid, vi kan prøve at se her igen, hvor han faktisk ved at blive overlæst, men vi må meget gerne sætte ham på prøver, for der er ingen tvivl om, han går dernede og er lidt ked af,
Elkjærs andet mål, for den skulle han faktisk have haft. Det virker psykisk nedslående på en målmand. Elkjær og Andersen. Bjerggren! Både hjørnesparks kombination, det er danskerne. Godt hovedstød af Bjerggren, og igen kan russerne takke Gazal tre gange inden for et minut. Store, store redning, og en kattesmidig Gazal. Andersen sparker. Bjerggren igen i luften. Det er viden om selvtillid, når man laver sådan noget som Ivan der. Nummer 6. Alenikov. Den flitteste af de sovjetiske midtbanespillere indtil nu. Det er den Janenka. Jordan Sigmundovic. Nu ligger Potsnjakov. Manov. Ja, de har flere gange lagt mærke til, hvordan russerne ikke tøver, når de er i nærheden af det danske mål. Fyrer af i næsten alle tænkelige situationer, ligesom Preben Elkjær. Denne gang heldigvis udenop. Jeg synes, vores største svaghed i, sådan skal vi sige, de sidste 20 minutter har været, at vi mister for mange bolde i nærkampe ved sløse, tjuskede små afleveringer eller driblinger. Og det er nok især Jesper, vi skal have til at blive lidt mere påpasselig, som for eksempel der. Det er jo dejligt fodbold. Der er han igen, Jesper. Bjerggren er med i højre siden. Kommer det. Ja, ja. Der er det for Moses Frisbak. Til nummer 7 for Smønder. Der mangler 6 minutter på første halvleg. Stille i stadig. Dansk føring 2-1. Sigmund Tovic. Rehlup. Milano. Det skal Ole have. Olsen, når man tager fordelsreglen i brug der. Søren Lerby. Ja, prøv bare. Han har vist i den tyske Bundesliga, at hans langskud bestemt ikke er at kende sig af. Her har de stillingen 5 minutter før halvlegspausen. Ja, det er jo ikke fordi vi er alt for godt kørende med hensyn til langskytter, så lad os endelig bruge ham vi har, så det ikke løber ud i småspil det hele. Baltasha. Kovic. Her kommer hul derinde. Det er Danikov. Og så rigtig. Jakob.
på. Der sidder under sig. Der har vi Andersen. Vi kan lave et op. Nej, der må komme advarsel her. Ja, det er helt klart. Følger det lidt, så han ved det udmærket godt. Griber Laudrup om livet. Og det er kampens første advarsel. Se der. Det er sådan noget, Laudrup er vant til i italiensk fodbold. Så rent som kampen har været indtil nu, burde det ikke have forekommet her. Hansen. Fjernbred. Bertelsen. Ja, de er uhyggelig stærke fysisk. Sjøkotsmanov. Ja, jeg har godt set det her. Jens Jørgen Bertelsen, der taber taklingen helt oppe på russernes banehalvdel og kommer tilbage og takler Gavrilov. Lanikov. Den upopulære Sulagvalitse, der var fremme og forsøge skud. Og så dansk kontra. Hansen. Ja, 4 mod 3. Ikke her. Der er vi inde på midten. Kommer Laudrup også. Se, Jesper går der. Lerby! Den ligger lige så lavt, så han ikke noget kan nå at få svinget panden, men bare rørt bolden. Men en herlig aflevering fra Jesper der. Der kommer Lerby. Får lidt tid til at reagere på, da bolden går over Solakvalit. Elkjær. Sulla kan ikke tage fremme med Rion igen, denne gang mod Elkjær. Ja, en advarsel mere til Sulla Kvalit. Det betyder udvisning. Vi mangler 20 sekunder på mit stopur, så Lerby kan lige så godt tage chancen med et skud her, og så skal der være folk bagende til at samle en eventuelt et postkamp. Søren Lerby. Mikkel Laudrup. Russerne kan love for at anføre over målmand, der sagde jeg. Har været virkelig på sin plads, selvom han er blevet overlistet to gange af Elkjær, men det er der så mange andre målmænd i verden, der er blevet. Og her slutter så en ualmindelig velspillet. Det spillede godt de sidste 10 minutter af første halvleg, men har været lidt svag i det defensive og har mistet for mange bolde mod så stærkt et hold. Deres håb Frimand kan komme ind og lige få rettet lidt op på det. Han er jo en utrolig flittig spiller, Per Frimand. Det så vi i kampen mod DDR, hvor han jo blandt andet også havde et skud på modstandernes overligger. Morten Olsen var lige op og gør opmærksom på den danske udskiftning. Dommeren kunne konstatere, at den havde han så sandelig observeret. De sidste 45 minutter kan vi holde denne stilling 2-1 eller øge den. Bare vi ikke sætter den selv. Det er Per Frimand, der bryder igennem i højre siden. Elkjær med helt over i modsat side. Her er det Laudrup. Frem Elkjær. Og tager et skridt. Det var ellers, synes jeg, godt
fra Laudrup, men han taber lige det allerførste skridt, Elkær. Lander. Der kommer Sigmund Tovic. Og hjørnespark til Sovjetunionen efter bare 45 sekunder. Og Jan Halaj. Det bliver så sandelig spændende 45 minutter det her. Laudrup. På at samle op. Det er nemt og jordvindende, han løber. Morten Olsen er gået med frem. Den får ikke fart nok til Fred Mølkær. Offside. Og få gange, jeg tror det er kun det anden gang i hele kampen, at der er fløjtet for sig. Linjevogteren hedder for øvrigt Helmut Kohl. Uden at have noget som helst med regeringschefen i Vesttyskland. Frimand. Nok bliver klogt der prøver at bruge Per Frimand meget lige her i starten af anden halvleg, så han føler, at han er med i rytmen med det samme. Arnsen går i venstre side. Og der kommer den her næsten på det afleveren fra Levin. Sigmantovic, Alenikov, det er den Alenikov. Frimand er faktisk trukket tilbage bagved Claus Berggren, så han kan komme mere med i det offensive spil. Det er nok ikke nogen dårlig disposition. Det er jo højrekonstellationen fra 4-1-sejren mod DDR, nemlig Frimann og Berggren. Og der fungerer i den her, så den nærmest er perfekt. Og der er hånd på bolden, nummer 14. Det er man klar ved. Lepping. Olsen har Frimann inde på midten. Listen er lige så stille der. Ja, det er lige på Laudrup. Ja, prøv. Så er det godt kommet igen af Michael Laudrup. Europa-bolden fra sin underhånd, Sula Kvalitse. Frimand. God fødselsdagsgave for Frimand, der blev 23 år i går. Og så kommer I ved denne så vigtige landskamp. Det er et blå stempel, at nu hører han for alvor til i truppen. Frækt striblet af Morten, uden om to russere. Elkær, frispark imod ham. Nej. Frispark til russerne. Elkær, der spænder ben mod Potsnjerkov, mener dommer Brummeier. Det er Mortens smarte træk hernede, uden om to russere. Lerby laver frispark. Gabrilov, Demian Ninka er gået med over i venstre siden. Ligger lure på chancen for at komme med frans. I er med sin god takling. Zanikov. Og så Berggren. Ja, godt rykker Berggren her. Og han får også frispark. Frimand med frem. Det vil jeg også gået med. Søren Bertelsen. Du sikkert har fået ordre på at blive tilbage. Og så skudder jeg. Lerby. Ingenting, siger dommeren. Elkær
skifte helt over til modsat side, hvor Morten ligger. Dejligt set af Preben Elbjerg. Søren Lerby er inde på midten, også Elkær. Og nummer 11, Bill Anders. Det skal Jens Jørgen have. Bill Anders. Så slipper vi nok billigt der. Det kunne godt ligne en albu i ryggen fra Jens Jørgen Bertelsens side. Det blev overløbet af Bill Anders. Tak til dommer Brummer, prøv at se her. Ja, vi skal passe på de situationer, for det skete jo netop, hvor Morten Olsen havde været med helt fremme på højre fløj. Og selvom det er frisk, og det er vidunderligt at se en libero gå med helt derop, så vil jeg gerne have, at han er lidt mere forsigtig i den position, vi er i nu med 2-1 og i begyndelsen af anden halvleg. Så Bjørn Krik i midten, Rasmus Bak Andersen lægge ind til højre, og Kaj Johansen holde det til venstre i billedet. Søren Lerby. Massiv. Forhåbentlig også effektiv støtte til det danske hold fra publikum. Frank Arnesen. Frimand er gået med i højsen. Ja, den ligger dejligt til Per Frimand, den der. Der var en hjælper. Dejlig rykket i position af Søren Lerby. Lovgaard. Dækker godt op, russerne i øjeblikket. Frimand. Danskerne flytter sig dejligt for hinanden. Og Gandhi. Så Gabriela. Og frispark til Søren Busk. Ja, det er netop ved de frispark, at vi skal tage god tid. Det er os, der er i den bedste position. Vi skal ikke jappe vores frispark. Vi skal have ro over det, og det skal vi også bruge de pauser i spillet til. For det kræver en stor arbejdsindsats af folkene uden bold, at riste sig fri af russernes markeringer. Så hyggelig gås i position for boldholderen Andersen. Og det er kun kampens tredje danske hjørnespark mod 5 til russerne. Der er spillet knap 9 minutter af anden halvleg. Og Andersen er gået for at sparke. Berggren, Elkær, Laudrup inde i feltet. Lerby Frimand udenfor. Det er hyggeligt så hurtigt, de er over, som de siger. Lerby. Stikningen frem af banen til Elkær. Til Mantovic. Ja, det er godt Søren Busk. Jeg ved lige, hvordan han hjalp Lerby i en trængt situation. Og Lerby går så op og hjælper ham til gengæld. Berggren inde på midten. Ivan Nielsen mod Belanov. Sådan. Så den takling sættes ind. Den mere nænker.
Forløbet så, Tommy, været dejligt at se, at alle er rede i øjeblikket til at gøre en defensiv indsats også. Jeg synes, det hænger fornuftigt sammen, og der er kommet lidt mere boldsikkerhed. Vi har haft nogle dejlige overlaps på fløjene i vores angrebsforsøg. Så prøv at lægge mærke til holdet, for eksempel i nuværende situation. Vi er nede, skal vi ikke sige for meget på nogen. Ja, så er der pause i spillet, men så kan vi godt sige, at prøv at lægge mærke til, hvordan vore hele tiden søger at komme ned mellem russerne og vores eget mål, så de har svært ved at komme igennem. Chris Berg vil der fløjte til Morten Olsen, og det er linjevogter Poul. Søren Lerby. Morten Olsen lister med frem. Derude ligger Ivan Nielsen også med fremme. Det er de to midterforsvarer, der er fremme nu. Berggren i luften. Elkær og Jørgen Strak. Det kom helt, helt bag på den sovjetiske midtbane og forsvar, at begge vores midterforsvarer, hvis man kan kalde det det i hvert fald, Ivan og Morten, var gået med frem. Ja. Det ser man tit, at de ugenert kan ryge med frem, og vi har set det nogle gange med Morten også, fordi de har jo ikke nogen opdækningsopgave. Det er Frimand, sparker Jørgen Strak. Den Elkær kommer i luften. Berggren skal presse. Finder. Lerby. Andersen. Elkær. Lige en 10 cm for høj for ham. Brandt. Der var svær ind mellem to så det giver en såkaldt sandwich, og det var som et Sola Kalitz igen, der fik en advarsel i første halvleg. Der var en og skrine Frank Andersen, da han rykker. Der er det på Snerkoff, og så kommer Sola Kalitz. Jeg synes, man tydeligt på den langsomme gengivelse kan se, at det er med vilje. Man kan lige se, at han vender siden til. Den er til en advarsel. Afgjort. Og så ville det være udvisning. Han har også fået en, så kan han have fået en forvejen. Formentlig, ja. Andersen. Bertelsen hjælper bagud. Han pust med frem. Ja, det er ikke. Han scorede to mål i sin landskamp, eller landsholdskarriere. Søren Busk. Det seneste i april 83 var nok det vigtigste. Det gav os en hjemmesejr over Grækenland på 1-0. En hjemmesejr, der senere fik stor betydning på vores kvalifikation til slutrunden om Europamesterskabet. Linjevogteren har markeret for offside. Dommeren har ikke set det. Okay. Snerkov. Og det var Berggren, der var nede og hjælpe sit betrængte forsvar. Ja, det ville jo være ærgerligt med en sovjetisk scoring, når situationen burde være afværget i form af en offside-kendelse. Der er Brilov ude at sparke. Berggren i luften. Fred Melkær og Michael Laudrup. Og så scorer han. Ja, Michael Laudrup. Efter forarbejde af Fred Melkær. Jamen, Michael Laudrup, han er altså ikke mere end 20 år. Han optræder som en
gammel, garvet landsholdskæmpe. Ja, næsten som sin far Finn Laudrup på sine sidste landsholdsdage. Finn Laudrup, der spillede sin sidste landskamp i 1979, netop mod Sovjetunionen her. Prøv nu at se den, Michael, her. Det er verdens bedste målmand, der står foran ham. Og så helt koldt over i målhjørnet. 3-1 til Danmark efter 16 minutter spil i anden halvleg. Ja, jeg kunne da godt tænke mig at komme med en kommentar, for vi så jo næsten en tro kopi af det mål over i Odense forleden. Der er mange, der sparker der. Lige nok de der sparker de fleste, og så er det ind i den hvide. Michael finder et spark, og modstanderen har kun et at gøre, nemlig at gå ned og blokere. Det skal man både have nerver til, og man skal have overblik, og så skal man jo simpelthen, ja, være født med fodbold per instinkt. Det er som om, han er født med en fodbold på tæerne, Michael Laudrup. Så er det for russisk prispark, men her har de den gode stilling. Kan der være ro i det danske forsvar. Alle kaldes hjem, selv Fred Melkær hernede i hjørnet. Ja, det var som et udspark fra Ole Fist, der skabte hele situationen, som Elkær nåede op og røre. Nu skal vi passe på nummer 9. Gavrilov. Ja, vi har set, de alle sammen kan spille, men vi må passe på dem alle sammen. Det gør vi også. Indholdet er nede i snart for Fist. Helst ikke spore noget, men Gavrilov. Og der kommer det på. Heldigvis. Helt kæk til skud fra nummer 10 på Fakker. Okay, Kopsen Jakob. Den er en anker, kommer frem nu. Man skygger. Og så kommer Berggren og skygger. Sæt hurtigt rykker jeg på Smarnak der. Dejlig stilling, der står deroppe til højre. Danmark, Sovjetunionen 3-1. Der mangler 27 minutter af kampen. Og sejren er vores. Nej, det er den ikke endnu. Men meget tyder på, at den godt kan blive det. Publikum, der synger sejren er vores. Børne Derby har taklet en Lanikov. Og så Laudrup. Lerby går med ham. Godt rykket med af Lerby der. Det tvinger russerne til at koncentrere sig. Michael Laudrup! Det er 4-1! Ja, der er spillet 19 minutter anden halvleg. Det er hans anden optræden, eller tredje optræden i træk på det danske landshold, hvor han scorer 2 mål. Og mod Dasajev. Og der skal i hvert fald lyde en meget, meget stor del af æren for målet til Søren Lerby, der rykker med. Her med nummer 6 rykker med, tvinger russerne til ikke at kunne koncentrere sig fuldt ud om Michael Laudrup, men sikke et præcist skud. Ja, det er nærmest utroligt, og hvis vi prøver at kigge igen, så er det vigtigste i fodbold jo at skabe 2-1 situation, og det gør Lerby her. Han skaber en 2-1 situation for Laudrup, som så udnytter den selv. Et mål efter fodboldens ABC. Det skægger, når man kigger tilbage på første halvleg. Elkær scorer 2 mål i det 16. og 19. minut. Nu har Laudrup gjort det i det 16. og 19. minut i anden halvleg. Så kan man jo sidde og være ked af, at den kamp ikke har 3 halvleg. Ja, men jeg er helt sikker på, at spillernes tredje halvleg i Tivoli i aften, den bliver ikke kedelig. De skal jo heldigvis få mange af dem på ferie bagefter efter denne landskamp. Men en fodboldnation, som vi aldrig har taget point fra, der fører vi nu med 4-1. Og Sepp Piontek i hele sin regeringsperiode siden sommeren 79 har han jo gjort det af med alle fordomme om, hvad dansk fodbold egentlig kan, og hvad de står for. De har ham her. Nu må han da være tilfreds. Dansk fodbold
har ikke og behøver heller ikke have respekt for noget som helst mere i den internationale fodboldverden. Spørger sig ind og skot til, men han får det ikke så meget. Ja, den har Laudrup opfattet den situation der. Elkær med ham inde på midten. Skal han score hat-trick, Michael? Nej, ikke endnu i hvert fald. Så snakker. Blanov. Sigurd Smanov. Tak, fast lyder det ned mod spillerne nu. Mexico. Mexico. Kan de holde stillingen eller føringen her, så er det så sandelig også et stort skridt, der er taget på vej mod slutrunden i Mexico. Hvor der sejles op ad åen, og alt, hvor der kan sejles. Ja, det er en dejlig sang, og det er en dejlig dag. 4-1 mod Sovjetunionen, 3/4 af kampen med spillet. Og frispark til Sovjet. Gavrilov. Oha. Oha. Reduceringen er nummer 7. Kosmanov. Så vidt jeg kunne se. Russerne er mere end det halve hold. Jeg så også tredjedel af holdet frem i det danske straffesparkfelt. Sergej Kosmanov til 4-2. Der kommer Morten Olsen i luften. Der er det Søren Busk. Ingen rigtig kommer op. Og der kommer så Kosmanov. Der heller ikke noget op, og så kanonskud, der går sådan op. Kommer de rullende i bølger, synes jeg, Rusland. 11 Belanov. Primand vil jeg hjælpe til. Tjekman Kovic. Så snæver et russisk spil. Nu tager jeg med frem. Og Rilov. Og så mulighed for kontra. Elkær løber ved højre siden. Russerne prøver at trække offside. Det lykkedes ikke. Og så ind i feltet, Elkær. Der kommer Sulakvalitse. Jeg sagde for respekt nu for Fred Elkær. Oh, han blot ser her i forsvaret. Godt komme ned, det er Morten Olsen. Ja, som om den danske defensiv i øjeblikket er ved at gå op i limningen. Der er næsten for mange hjemme. Ole. Det er nemlig det, der er sket. Et par situationer, der er der røget to danskere til den samme russer, og det er jo klart, det giver plads til en anden af dem. Og det skal vi passe lidt på med, at vi ikke i vores iver på at ville dække så effektivt op som muligt, har for mange på det samme lille område. Vi skal have dem spredt noget mere, så vi kører med den zoneopdækning dernede, som i de største dele af kampen har været særdeles effektiv.
Sascha. Rebelka er den eneste, der ligger fremme nu, klar til et eventuelt kontraangreb. Ja, jeg har set, der sagde for langt ude, men det er, der sagde jeg altså for hurtigt og for adræt til at kunne overlistes på den måde. Mange russer i øjeblikket, Sigurd Tovic. Den er længere med i venstre siden. Bærer en helt i bund for at hjælpe Jens Jørgen Bærdelsen. Rilov. Han skal Ole Kvist af. Og han skal også have frispark. Hvis han går og humper lidt på sit højre knæ, Ole Kvist. Så red han lidt rundt på det. Det er de situationer, at hans omfindelige ledbånd generer ham. Den er sådan et dejligt drik længere i et ryg. Skal fart på den aflevering, Ivan. Russerne er klar til endnu en udskiftning. Kondratjov står klar. Så er der kommet ind i stedet for nummer 11. Billander. Og lad os da bare angribe. Elkær er helt fri uden at være offside. Lerby inde på midten. Elkær kan selv. Næsten vand. Og her 16 minutter før tid. Kommer der en russisk udskiftning, mens vi ser Elkærs afslutning her. Kondratjev er kommet ind, de har ham her. Det var ham, der scorede to mål imod Schweiz, da russerne vandt med 4-0. Finanov havde afløst ham i denne kamp. Farlig, driblefarlig, hårdt skydende. Forward. Jeg kan se, at Henrik Andersen varmer op for danskerne. Måske for at få en frisk mand ind og dem op for en anden frisk mand. En mild lægen på Ivan Nielsens plads, det er jeg tænkt mig. Det er Jens Jørgen Bertelsens. Det vil vi få at se. Russisk hjørnespark i mellemtid. Stadig 4-2. Her var der mangler et kvarter. 4-2 for Danmark. Karilov. Og den klarede Arnesen nede på stregen næsten. Morten, der er fløjtet for frisk bare fra inden til Berggræk. Ja, jeg føler trang til at sige, at jeg i måske 10 år i tysk tv så Franz Beckenbauer spille Libero. Han blev betegnet som verdens bedste. Jeg synes, som jeg har set Morten spille i dag, det er en tro kopi. Fantastisk, hvad han har overkommet, og med hvilken sikkerhed han har styret sine tropper. Men i det hele taget kan man jo ikke andet end rose hele holdet for en
kampindsats, en arbejdsindsats, hvor man har hjulpet hinanden. Og jeg tror ikke, at der i al den tid, russerne har haft Dasaev på mål, altså i de seneste 6 år. Han spiller sin landskamp nummer 51 i dag. Jeg tror ikke, der på noget tidspunkt er scoret 4 mål imod ham. Jeg kan sige, at jeg ved, der ikke er. Jeg tæller noget om de danske angriber også. Classic. Ja, nu skal vi ikke til at lege her, nej. Frimand laver frispark. Alanikov. Og den over Morten. Alanikov igen. Væk med den, Berger ind. Ja. Det er nok en af de mest underholdende fodboldkampe, tror jeg, der nogensinde er spillet her i Københavns Idrætspark. Jævnbyrdig har det været underholdende. Ja, jeg kan næsten ikke finde ord for at beskrive det. Her er Henrik Andersen klar til at blive sat ind. Nu vil jeg se, hvem der skal ud. Jeg tror, det er Frank Andersen, ja. Og også Frank har øget en kæmpe arbejdsindsats. Tak, første klasseprælver, ned mod Arnesen, og også ned mod den unge Henrik Andersen, der fyldte 20 år dagen før sin debutkamp mod DDR, som han klarede aldeles glimrende. Og nu skal vi altså koncentrere os mere om defensiven i de sidste 12 minutter. De er jo klubkammerater i den belgiske mesterklub Anderlecht. Han Henrik er også ganske god i offensiven. Hurtig, som vi så der. Jeg bliver med inde på midten. Begge hold har altså nu foretaget de to tilladte udskiftninger. Sejren er forhåbentlig snart vores publikum følger. Vundet har vi ikke endnu. Næh, det kan godt blive sådan en 10-11 hårde minutter. Spørgsmålet er jo, om vi virkelig er gået lidt i defensiven for at holde på det, eller om det er russerne, der presser os. Hvis det sidste tilfælde, kan det godt blive farligt, fordi det giver tit panik. Og Tassov. Der kommer Kvist ned. God indgriben, Ole Kvist. Laudrup. Den skulle have nok have advarsel på, hvis det er helt rigtigt, Michael Laudrup. Her ser de, der mangler 10 minutter. Og spiller ind 4-2. Officielt tilskuertal 45.700. Det er alt, hvad der kan fortes ind mere i Københavns Idrætspark. Ja, der er indkast. Dansk indkast.
skal bolden have lov at køre i trekanter, få lov at arbejde. Russerne skal have lov at løbe forgæves. Primært. Der var ikke. Lidt op. Bagud med den. Den Laudrup. Over lidt ryg. Nej, der er ikke nogen. Protasov ude til behandling. Han er med igen. Otte minutter er der igen. Det bør ikke kun gå galt nu. 4-2. En meget, meget stor triumf. Synes at være på vej for deres fodbold. Så må I lukke. Dog du. Åh oh, nej, ikke her, ikke her, og ikke drible der. Offside, er der vinket for, man ikke. Jo, nu bliver det fløjtet. Ja, det er netop det der, vi skal passe meget på, for et mål lavet efter sådan en fadese tæller selvfølgelig stadigvæk kun et, men det virker dobbelt så nedslående på et hold, og vi har brug for hvert eneste sekund fra nu af til fornuftig fodbold. Og lad os så bede til, at vi får det. Bertelsen har næsten en hel banehalvdel og bolder sig på. Og Lerby, og Melkær, og Mads Andersen bag ved ham. Skidt fra Frimand, det er for Søren Bus. Nu er der ingen far der. Meget vigtigt, at samtlige danske afleveringer i øjeblikket skal ligge lige præcis til manden. Russerne skal have en følelse af afmagt, at de kommer til at løbe i disse danske trekanter, men det kræver, at afleveringerne er med den rigtige fart, og at de er meget præcise. Chris Park er Solakalitse mod Fred Militær. Og der er altså kun 5 minutter endnu. Danmark kører 4-2, og det skal holdes. Og selvfølgelig, vi skal vinde tid nu. Yeah.
Ja, inden for se, hvor russerne kommer i bølger, har kun to mand hjemme. Resten fremme. Den er Janenka. Ja. På et Snerkov, der var med fremme til hovedspillet. Farlig aflevering ind over hele den samlede rødhvide flok. Det er faktisk to russere i scoringsposition. Vi får situationen der. Signerer hinanden heldigvis. Mælkær tager hånden til hjælp. Ja. Det er klart, at danskerne nu spiller resultatfodbold. Den her stilling skal holdes. Højersiden. Snerkov nummer 3. Jankovic. Rune Elkær fremme på banen. Snerkov. Hurra, Sigmantovic. Det er utroligt kommet igen af Berggren. Kondratjov har slet ikke set Berggren, men det danske forsvar er på det nærmeste udspillet her. Og alligevel, Berggren når i bund. Og Frimann. Og Elkær med fremme. Lav dog går med i venstre siden. Skift nu. Elkær. Ingenting. Derby. Halvanden minut igen cirka. Ja, der er kræfter til en afslutning også her. Elkær kommer. Og det er fornuftigt. Ja, det er bestemt ikke forbudt det der. Han har kigget op på uret, som siger 89-15 nu. Altså, vi er i gang med det sidste minut. I hvert fald uofficielt. Vi ved ikke, hvad dommer Horst Brummeier har lagt til. Men sejren er hjemme. Det tør jeg godt love. Det skal den være. Og jeg tror, russerne er klar over det. Rigtigt, Michael Laudrup. Langt, langt væk med bolden. Sekunderne tækker til dansk fordel nu. 3 sekunder, siger det på mit ur. Pjontek har ingen grund til at være nervøs. Denne kamp er vundet. Og det er den der. Dommer Horst Brummeier har fløjtet af for endnu et historisk øjeblik i dansk fodbold. Jamen, de bliver ved, disse rødhvide, både på tilskuerpladserne og nede på banen. Skaber det ene historiske øjeblik efter det andet. Morten Olsen. Ivan Nielsen. Garnesen, der spillede en stor kamp mod Anderlecht forleden. Søren Lerby er med ham i venstre siden. Frispark. Vi har set Sovjetunionen, specielt synes jeg i udekampen mod Schweiz, der endte 2-2, så vi dem spille fantastisk hårdt i de første 20-25 minutter. Vi kommer de forhåbentlig ikke så godt fra her i Københavns Idrætspark. I hvert fald fordi publikum imod sig. Frispark som Lerby sparker. Elkær, Berggren. Vi kan Laudrup ind i strafsparkfeltet. Der var det Laudrup.
Laudrup ind. Skal have hjælp af Laudrup. Fysisk stærke i nærkampen med russerne. Det ved vi. Nummer 10 på Tomsø. Vi skal passe på de hurtige sovjetiske kombinationer. Sovjetunionens spillere er vældig godt sammenspillet, lige så godt som vores, ved hele tiden, hvor de har medspillerne. Derby. Klart fremlægning til Frank Arnesen. Og så Lerby. Og så skud. Nej, Arnesen. Der så vi, Tommy, en af Søren Lerbys lange fremlægninger. Noget af det, som bør være et af de vigtige momenter for det danske hold i dag. Det er korrekt. Der er ikke tre spillere i Europa, der med den fart og den præcision smækker en lang aflevering afsted. Og falder de på de rigtige tidspunkter, er det et vidunderligt våben at have. I hvert fald ikke en stemning som denne her kan opbilde vores spillere til en stor indsats, så ved jeg faktisk ikke, hvad der kan. Ved siden af mig har jeg den tidligere landsholdsspiller, Tommy Troelsen, som var en af dem, der har været med til at score imod Sovjetunionen ovenikøbet her i Københavns Idrætspark. Tommy, sådan en stemning, den må da give lige det ekstra til et hold, som animerer til det. Skal vi håbe på sublimen? Det er helt klart, og jeg kan godt sætte mig lidt ind i spillernes sted. Det er som om, der er 12 mand eller 13 på banen, når publikum er så veloplagt, som de er i dag. Det er en helt ubeskrivelig fornemmelse. Jeg synes også, at man kan sige, at det er dejligt for alle tilskuerne, at vi nu virkelig har et hold, vi kan både holde med, som er vort eget, modsat tidligere, hvor vi altid har skulle adoptere favoritter fra andre steder. Ja, her har vi netop det hold, som skal repræsentere dansk fodbold, i hvert fald fra starten her. Og som de kan se, hvis de har læst aviser, så har der jo været tvivl om Claus Berggren, men han er blevet klar. Ole Kvist, der også har været lidt problemer, haft lidt problem med det ene knæ, han er også spilleklar. Og vi har jo Jens-Jørgen Bertelsen tilbage på holdet. Han var jo ikke med mod DDR. Det samme var Ivan Nielsen heller ikke. De var optaget af vigtige klubkampe. Det har det til venstre Jens-Jørgen Bertelsen, hans hold Rouen i Frankrig, spiller senere i dag i aften en meget, meget vigtig kamp for at undgå nedrykning fra den franske første division. Danskerne heldigvis i de sædvanlige røde trøjer og hvide bukser. Og her er det så sovjetiske hold med lidt af en overraskelse, Tommy, nummer 11, Belanov. I stedet for Kondratjov, der scorede to mål imod Schweiz, da de vandt 4-0 for nylig. Ja, men der er jo andre overraskelser på det sovjetiske hold nede i den bageste. Det er nummer 7, Kutsmanov, som vi skal passe gevaldigt på, og det er det, Berggren er sat til at lukke denne højre side, hvor Kutsmanov skyder frem i en kolossal fart og med en virkelig god boldkontrol. Han lagde op til to af de fire mål imod Schweiz i den seneste hjemmekamp. Jesper Olsen. Og dejligt set helt over til Berggren. Ikke frispark, bolden snart spillet. Jens-Jørgen Bertelsen hjælper. Berggren igen. Bertelsen. Uha. Godt se der Ivan Nielsen der. Elkær. Dommeren vinker afværgende, og det er måske også i orden. Russeren har ingen mulighed for at tage højde for en så overraskende detalje fra Elkær. Nummer 11, Belanov. Den nye spiller på holdet, Morten Olsen. Andersen i sine dejlige ryg og temposkift. Laudrup er gået ind på midten. Her kommer Lerby. Meget disciplineret forløb bliver tilbage for at lukke hullerne bagud. Og det er ligesom Tchenko, farlige højre midtbanespiller. Og det
kæde, men du har helt ret i, at en mand, der har scoret 2 mål i den foregående, han må være skadet, eller også må de i hvert fald spille på en bestemt måde herovre. Det bliver interessant at se, om de vil at udtage Belanov i stedet for en mand, der har lavet 2 mål, vil lægge det mere defensivt an. Det er spørgsmålet, om ikke russerne har fået så meget respekt for dansk fodbold, efter at have set dem her på det seneste, specielt mod DDR, at de går lidt mere forsigtigt til værks fra starten, end man måske har set dem i kampene mod Schweiz for nylig. Med 3 hjemmekampe efter danskerkampen her, og sandsynligvis 6 point i de 3 hjemmekampe, så er de også helt sikre. Så hvis de kan få 1 point i dag, tror jeg er et godt resultat for russerne. Ja, nærmest har de Michael Laudrup, som i de seneste 2 kampe på landsholdet har scoret 2 mål, dels mod DDR, og så i torsdags i Odense i træningskampen mod Anderlecht. 2 virkelig flotte mål scorede han mod Anderlecht. Preben Melkær, som vi kan se, der har jo også været lidt problemer med hans ene lår, men han er også spillet klar. Uha, jeg tror ikke, vi kan i øjeblikket sætte et stærkere fodboldlandshold, og det er selv med en Allan Simonsen, en Per Frimann, en Henrik Andersen, en John Sivebæk og en Troels Rasmussen siddende på udskiftningsbænken. Her har de den russiske målmand og anfører, den 28-årige Renat Dasajev, der må betragtes som en af verdens 5 bedste målmænd i øjeblikket. Det vi venter på er, at klokken skal blive præcist 16, før kantdommer Horst Brummeier ikke sætte kampen i gang. Og det er den faktisk lige ved at være. Okay, det bliver utrolig spændende og meget, meget vigtigt, som sædvanligt, at man kommer godt fra det første kvarter i kampen. Lærby overlapper, lad os se. Og så Jesper. Og så kommer skuddet. Det er en kæmpe chance til Jens Jørgen Bertelsen for at score sit andet landskampmål. Han har ikke scoret i de seneste næsten 6 år. Han synes til eneste landskampmål i 50 kampe. God takling der. Og så kikseskud. En optakt for det danske hold, der lover godt. Jeg synes, det er imponerende i det tempo og den boldsikkerhed. Og det er lige nok det, vi har brug for. Jeg er en anelse nervøs for de 2 russere, 10'eren og 8'eren, men lad os nu vente og se. Det var ærgerligt, at Jens Jørgen ikke fik scoret på den før, men han gør det rigtigt, men vi er kommet godt i gang. Okay. Lærby. Se, hvordan der også er indbyrdes forståelse på det danske hold. Hele tiden en ekstra mand til at hjælpe i en kikset situation. Ivan Nielsen.